Så når du er klar, så er jeg klar. Jo. Er alle klar? Ja. Klar! Klar. Klar! Klar! Klar. Klar! Klar! Øjeblik. Den kommer der. Ja. Klar. Klar! Helt udefra igen. Klar! Ny due. Klar! Klar. Klar! Så kommer der en dublé nu. Det var en A og en F. Det er en fra gåsen og fra anden, altså gråanden derude. Ja, Gås og gråand. den kommer der. Klar! Ej, ny due. Okay. Er det en helt ny dublé? Ja, Okay. undskyld. Det er i orden. Klar! Flot. Tak. Klar. Ej, for helvede. Der var noget bagefter. Ja. Klar! Og ny standplads. Efter dublen behøver I ikke at lade op igen. Ej, selvfølgelig. Bare for jeres egen Okay. skyld. Ja. Sæt dig på det. Jeg kan næsten ikke kigge henover. Jeg sad på daglyden der. Jeg kunne næsten ikke kigge over. Det lykkes da. Den kan godt ramme endnu, Per. Ja, ja. Skal lige her til morfar hernede også. Er det mig, der starter igen? Ja, Fedt. det er dig, Philip. Skal vi prøve at se, om jeg kommer ind dernede? Okay, sådan. Det er fint. Klar! Klar. Klar! Klar! Klar. Klar! Klar! Klar. Det var godt, det var en bajer, vi skød om, ikke op her? Jo. Klar! Klar! Tak. Klar. Klar! Dublen. Klar! Klar. Det er Lars Ræk, Ja.